det er vist også på tide, at vi vender tilbage med noget kongerne af Premier League. Har du, ligesom jeg, også en lille penge, så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. De har startet opvarmningen til Black Friday, hvilket vil sige, der er endnu flere penge at spare end normalt. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Så ja, mine damer og herrer, velkommen tilbage. I kan se på skærmen her, vi er inde på det, og vi er inde på, at og som I nok kan huske fra sidste episode, det gik ikke særlig godt. Faktisk gik det af helvede til, for at sige det mildt. Spillede en håndfuld kampe, og det er faktisk sige, at jeg havde ikke en god FIFA-dag, så det satte sig selvfølgelig stærkt på, der bliver lavet om på i dag. Vi kan faktisk se, den næste kamp, vi har, er mod Nottingham Forest, hvorefter vi har en kamp i Carabao-cupen mod Spurs. Så det skal nok blive spændende. Jeg tænker selvfølgelig bare, at vi ligger ud med den her kamp mod Forest. Og vi ligger ud med den følgende holdopstilling, som lyder således med Mendy på kassen, Dumfries, Koulibaly, Kimpembe, Chilwell nede i forsvaret, Kanté, Kovacic, Havertz på midtbanen, og op foran har vi Mount på højre kanten, Sterling på venstre og Ronaldo på strikerpladsen. Og som I også kan se, så er mange af spillerne sådan rimelig trætte, og det er også derfor, jeg har roteret en lille smule, for generelt er der sådan, det er igen tæt kampprogram, vi er i december, hvor det er sjovt, at gik noget VM i FIFA, så der er mange kampe i rap, og basically så er alle spillerne bare trætte sådan konstant, så jeg sørger virkelig for at rotere så meget som muligt, så ja, derfor er det sådan, stadigvæk en god holdstilling, det er slet ikke det, men det er ikke sådan 100% stærkeste, vi kan stille op med, men om ikke andet, så tænker jeg, at det burde være nok til at kunne slå den Nottingham Forest, men lad os nu se. Så Dumfries indlægget. Hvorfor ikke bare prøve det? Den ligger sgu egentlig helt dumt. Ronaldo, tag den der ned. Lad os prøve ydersidsbakket udefra. Okay, Bernhard, vi får testet din Henderson. Ja, det er en god bold. Åh, det er en rigtig god bold. Og jeg, jeg satser alt for meget der. Tydeligt. Dårligt forsvaret af mig det der. Men de med en meget kølig redning faktisk. Oh my days. Og igen tester de Mendy. Det er en god mulighed her faktisk. Sidste mulighed inden der bliver ført til pause. Spiller den godt ind. Det er også Kimpembe. Får den clearet. Okay, puha. Haller bliver det ført til her. Og jeg vil faktisk sige, at det er sådan en rimelig jævnbyrdig kamp. Der har været en lille bitte håndfuld chancer. Men generelt er det egentlig bare sådan, at begge hold har bolden lidt, forsøger at angribe, kan ikke rigtig komme igennem, så prøver det andet hold, og så er det bare sådan basically frem og tilbage, det kører. Så ja, ikke sådan lige den smukkeste kamp at se på, men igen jeg skal virkelig steppe op her. Ja tak. Godt spil det her, Havertz, Raheem Sterling, Havertz igen. Det er faktisk godt lavet det der med højreskøjten, og det er den kølige højreskøjte. Det kunne vi godt se der. Ja tak, det er så godt presset det her Mason Mount. Og så skal der bare komme et løb ind foran. Der kommer der til... Hvad fuck var det der? Hvad var det der? For det første, hvor blev det løb af? Der kom intet løb ud over sådan helt til sidst. Og så ligger den så op. Lad mig, jeg skal holde min kæft. Jeg skal bare afslutte den der. Ja tak. Finally, man. Det tog sin tid. But here we are, thank god. Jeg var seriøst ved at brokke mig før, fordi da jeg så endelig, og så endelig kommer løbet foran, så ligger den bare helt af helvedes til det indlæg der. Men vi samler den op igen, og har vores gør skaden god igen efter det forfærdelige forsøg, han havde før den her gang fra Norge til at bruge det varme venstre ben, og den sidder bare lige, hvor den skal sidde. Og ja, lad os bare lige få lavet udskiftningerne, nu vi er i gang. Jeg tænker, vi kører noget Harvard til ude måske. Og så kunne man godt lige smide en Gallagher ind, man kunne smide en Aubameyang-basse ind, man kunne smide en Zakaria ind, Silva i stedet for Koulibaly, bare sådan total rotere rundt. Åh, goddammit. Ja, jeg kan ikke rigtig komme ind foran her. God mulighed til Forest, og jeg, der var ikke nogen spiller, der kunne følge med i deres venstre kant der. Heldigvis, så vil Mendy igen vågne. Farligt boldtab, og hvorfor er mit forsvar så højt op på banen? Jesus Christ, Thiago Silva, ned og lukke af, vanvittig tackling. 2 minutter lagt til, sidste mulighed her. Conor Gallagher i første omgang, godt forsvaret.
Vi skal lige have været den sidste bold her, mine damer og herrer. Please. Oh my god. Oh my god. Nottingham Forest med endnu en chance her. Og de har keeperen med fremme på den sidste mulighed. Hvis de udligner nu, så er jeg totalt done. Den der, den bliver afværet, og de flytter af. Oh my days. Det er virkelig grind mode, jeg er gået ind i PT. Jeg ved ikke hvorfor. Altså, jeg forstår ikke, jeg har spillet på legendarisk mange gange før. Jeg har endda gjort det tidligere i den her serie her, hvor det var ikke sådan nemmere, men det var ikke lige så udfordrende. Jeg ved ikke lige, hvad der skete om ja, jeg aner ikke, hvad der skete. Jeg synes bare, det er meget mere udfordrende at spille på legendarisk lige PT. Men hey, bror, her er det endelig til dag. Vi får en sejr. Meget, meget, meget udfordrende sejr. Meget, meget usikker sejr. Og man kan også godt se, ja, det kunne så vel have gået begge veje. Ja, boldbesiddelsen var også 50-50, så ja, men prøv at høre, vi får de 3 point, og specielt efter sidste episode, hvordan det gik der, så er det vist egentlig til at være rimelig tilfreds med. Og med sådan sejr i bagagen, jamen så hopper vi da direkte videre til en Carabao Cup kvartfinale. Den her gang står vi over for ingen mindre end Spurs. Rivalerne fra London, fra Nord-London mere specifikt. Og jeg tænker, det er sådan en kamp, fordi det er Carabao Cup'en, og det ikke er noget, jeg går sådan vanvittigt meget op i. Så tror jeg egentlig bare, at vi laver en god gammeldags spilhøjdepunkter. Og holdet, der skal tage os igennem den proces, bliver det følgende mange udskiftninger. Som I kan se, med det samme allerede Kepa, som I ved, han står i cupturneringer fast. Sådan er det bare. Så kører vi Reece James på højre bakken. Fofana får lov til at starte i forsvaret sammen med Thiago Silva. Kurea ude på venstre bakken. Og så kører vi Kanté, Zakaria og Gallagher på midtbanen. Op foran de to kanter, de klassiske standardkanterne Sterling og Dembélé. Op foran for god gammel og bamsebasse. Lov til at prøve fra start, så ja, lad os bare komme i gang med de her højdepunkter. Og vi starter ud, sololøb af Chelsea, okay. Dembélé, okay, det er virkelig sololøb, bro, han er helt alene. Han er en mod en, mod Keeps, okay. Hvordan kan vi gøre det her? Vi chipper ham, det var et meget heldigt forsøg. For hvad her, jeg ved faktisk ikke. Jeg aner ikke, hvad jeg gjorde. Jeg gik i panik, jeg løb mod Keeps, jeg havde travlt med at sidde og kommentere. Fordi jeg ikke rigtig vidste, om det var mod Lloris, eller hvem fanden det var mod. Så var jeg sådan lidt, jeg har travlt med at finde ud af det, i stedet for bare rent faktisk at prøve at afslutte. Meget, meget heldigt. Og nu skal vi så også lige forsvare den her Jesus Christ. Nu er det dem med en god chance her. Come on, son. Ja, ja, sit. Ah, fuck. Okay, de fik den faktisk igennem. Goddammit. Please. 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 Okay, altså, okay, okay. Nu er chancen jo også lidt spildt. Nu er det ikke et sololøb længere. Tak. Sådan der. Vi får den afværet, og som sagt, vi slipper altså, eller vi er heldige. Lad os sige sådan, vi var heldige med det mål før, at den blev, men vi skal ikke klage. Vi fortsætter her. Kukurea ud af dæk for Kulusevski, Harry Kane får den her, og igen, stille og roligt afværet, stille og roligt afværet. Indlægsmulighed til Spurs her, okay. Kom ud på kanten, Bissouma kan jeg se, tager imod den. Han har meget fart på, Jesus Christ. Jesus Christ, det er godt spillet. Oh my days, det er godt spillet. What the fuck, det gik i snak. Du som om sådan EA lige var sådan lidt, lad os lige give Spurs et mål. Ja, det er en af dem der, hvor det går så stærkt, du kan ikke fysisk forsvare imod det. Der er ikke så meget at gøre ved det. Anyways, Chelsea angreb en time spillet. Skal vi lige have et hurtigt modsvar. Kanté her. Spiller noget mod Zakaria. Det er faktisk godt lagt af det der. Og igen, kan vi holde på den måske? Hvem har vi der? Får de også bare ud af det. Her har vi en mulighed igen. 83. minut hedder det. Dembélé igen. Kan han blive dobbelt målscorer? Får bolden her. Og Aubameyang, han er løbet. Stikker ham der. Og Aubameyang, en mod en mod Keeps. Og den skal der være der. Og det er den også. Come on, man. Aubameyang. Sent i kampen. Gør det til 2-1. Og vi svarer altså igen på Spurs' udligning her. Og spørgsmålet er, om det bliver det sidste i den her kamp her. Lad os se. Åh, oh, fuck, det gør det ikke. Jesus. Okay, Spurs med angreb. 87. Jesus Christ. Okay, det er heldigvis ikke sådan et kontra eller sådan en freeløber eller sådan noget, men det er stadig godt spillet. Vi så også godt, hvor nemt de kan spille sig igennem før, faktisk, når de lige skruer tempoet op en gang. Kukurea, han skal hurtigere ud og dække op der. Det kommer han ikke til. Harry Kane. Vanvittig blokering. Og lad os da bare få flottet af. Vi går videre. Come on. 2-1. Normalt, når jeg sidder og laver det her sådan spilhøjdepunkter, så tager jeg kun de chancer med, der faktisk bliver til noget, men det her, det var bare sådan en høj pace fra start til slut, så jeg tog bare helt lortet med. Jeg håber, I synes, det var fedt at se på anyways. Som sagt, jeg fik ingen endnu engang få kommenteret færdigt på det der 1-0-mål, vi lavede.
jeg gik seriøst totalt i panik, da jeg havde den der forløber der. Jeg anede ikke, hvad fanden jeg skulle gøre. Og så endte jeg med sådan at lave en dum chip. Altså det var virkelig, I don't know. Men eddermame heldigt, at den lander til ham igen, når han vinder hovedstødsduellen. Generelt, ja, tror jeg, vi skal være sådan rimelig tilfredse med, at vi slipper sådan relativt billigt fra den her kamp. Men 2-1, og vi er videre i, det må vi næsten være simpelthen. Come on. Vi hopper videre den her gang mod Fulham, der ligger på meget sølle 9 point. Med andre ord, et hold, vi 10-10 gange skal slå. Derfor tænker jeg også, at det bliver en simulering, vi kører i den her omgang her. Og ja, ved du hvad, for hvad her er det? Lad os bare køre stærkeste holdopstilling. Vi kører med de Rhys James, Koulibaly, Thiago Silva, Chilwell ned i forsvaret, Kanté, Kurti, Towers på midtbanen, Dembélé, CR7 og Raheem Sterling op foran. Måske lidt overkill i forhold til bare Fulham, men prøv at høre, der skal også nogle point på kontoen nu, og når alle spillere basically er totalt 100% klar og fit, som I kan se på skærmen, så er der ikke nogen grund til ikke at udnytte det. Come on, ja tak, der skal det være 1-0, og det bliver det også. Raheem Sterling bringer os på 1-0, kort inden pausen. Det har været en meget tæt kamp faktisk, men endelig får vi brugt Fulhams forsvar ned. Og nu er det gået 59 minutter. Ja, der er ikke sket noget siden pausen, lad os bare lige lave nogle udskiftninger. Why not? Jeg er lidt ked af, at jeg faktisk ikke har Armando Broja på bænken. En spiller, jeg faktisk gerne vil give mere spilletid. Jeg har ham også på bænken i kampen før mod Tottenham, hvor han, så vidt jeg ved, ikke kom ind. Heller ikke kom ind. Det er lidt nederen. Det er sådan en kamp, han bare godt kunne komme ind og få nogle minutter. Men anyways, lad os lave nogle udskiftninger. Vi skal have Aubameyang ind. Jeg tænker, vi kører en Mount. Gallagher. Ja, prøv at det. Bare det klassiske. Dumfries. Og så har vi en udskiftning mere, right? Undskyld, det var slet ikke sådan, det jeg skulle gøre. Det var Zakaria her, i stedet for Grotic. Sådan der. Og så kører vi. Nå, så har vi også 5 udskiftninger. Har vi ikke? Jo, sådan der. Og med det, mine damer og herrer, bliver der flot af. 1-0 vinder vi her. Ja, jeg skulle nærmest til at sige 2-0, men fordi jeg var sådan lidt, wow, ja, det blev faktisk kun 1-0. Og som statistikken viser, ikke overbevisende. De havde flere skud, flere chancer. Bobbesidser havde vi dog, men det nødte ikke noget, at vi ikke kunne bruge det til en skid. Men der tydeligvis ikke kunne finde ud af at bruge det til en skid i hvert fald. Så ja, jeg sidder så, der kan vise jer hele simuleringen, men vi var ikke uheldige. Lad os sige det sådan så. Men vi tager en sejr og et clean sheet. Ikke dårligt. Anyways, vi hopper videre. Det er årets sidste kamp i karrieren. Bare roligt, ikke i virkeligheden. Det vil være det. Men det vil ligne mig. To be fair, det vil ligne mig. Og bare sige, at det her det er årets sidste kamp. Ja, der kommer faktisk Conor Premier League igen i januar. Den har jeg sikkert lavet mange gange før. Bare roligt. Det er selvfølgelig kun i spillet, jeg snakker om her. Vi kan lige kigge på ugeprogrammet og gå ind på kalenderen nærmere. Hvor vi kan se, Everton 28. december er den sidste kamp, vi har. Som sagt, inden det er en ny måned, inden det er et nyt år. Brentford har spillet på den 1. januar, og så begynder vi også at komme lidt mere væk fra det her tætpakket program igen, hvilket jeg faktisk synes bliver super rart. Og så har vi ikke mindre, har vi jo faktisk også transfervinduet. Så er der nogen, skal bruges noget spændende? Who knows? Det kan vi se på til den tid. Om ikke andet, så synes jeg i hvert fald bare, at vi skal ind og få spillet den her kamp mod Everton. Og igen sidder jeg og kigger på holdet og tænker, jamen hvorfor ikke bare køre det sådan her? Jeg ved godt, folk efterspørger Kimpembe, fordi jeg plejer at sige det her med, at vores bedste holdopstilling er den her med Thiago Silva. Tænker set vil man også sige, at Kimpembe er nok bedre. Jeg fortsætter bare at bruge Thiago Silva, og det er basically bare fordi, jeg fucking elsker ham i virkeligheden. Så ja, det lyder måske lidt åndssvagt, men it is what it is. Ja, men anyways, holdopstilling er bare den stærkeste mulige, specielt fordi jeg selv skal spille kampen. Og jeg har ikke høje forventninger til mig selv, som jeg kan fornemme. Derfor stiller vi op med, men lige på kassen, Rhys James, Koulibaly, Thiago Silva, Chilwell nede i forsvaret, Kovacic, Kanté, Havertz på midtbanen, Dembélé, Ronaldo og Sterling op foran. Og ja, lad os bare komme i gang. Ja tak, det er godt lavet det der. Havertz med en god første mulighed. Fair play. God start. Ja tak, det er godt lavet det der, Thiago Silva, så skal den bare op i fødderne på Sterling, som skal gøre det til 1-0, og det gør han også. Thank God, endelig. Hvad fanden var det for en julescene? What the fuck? Han fløj bare. Jeg kigger væk i sekunden, næste sekund, så ligger han inde i nettet. Det er så. Ja, det er. Nå, anyways, faktum er, vanvittigt godt lavet Thiago Silva, og prøv at se, det er derfor. Okay, to be fair, jeg har lige sagt, at jeg bruger ham, fordi jeg godt kan lide i virkeligheden. Men det er også derfor, vi bruger ham, fordi han leverer sådan noget klasse forsvar, der takler bolden, stiller den, spiller den direkte op i fødderne på Raheem Sterling, der bare stille og roligt skal sparke den ind, hvilket han også gør.
Det er en god bold. Der er ikke offside. Der er simpelthen ikke offside. Okay. Wow, det var... Hvorfor fanden spiller han den til ham der? Jesus Christ, okay. Det var slag. Der er parten hen overhovedet. Men de får en chance ud af det, hvor sådan. Det er godt lavet. Og videre. Ja tak, lige præcis. Godt lavet det der. Så mangler vi bare lige sådan en, der kommer ind igen. Der måtte gerne lige komme ind. Altså, jamen... Ja, vi har den nu her måske. Ronaldo, den her gang udefra, typer den godt. Redder den Pickford. Men jeg efterspørger virkelig nogle flere løb indenfor, når vi har sådan en chance til. Jeg ved selvfølgelig godt, jeg kan også bare måske sparke den med Sterling. Men igen, ja, det kunne være fedt, hvis der var flere, der tilbød sig. Anyways, sidste mulighed. Her ender bliver ført til pause. Den hopper faktisk direkte forbi Dembélé og lige til fødderne for Thiago Silva, der går og sparker den ind. Det gør han dog ikke. Han var ikke helt vågen. Men stadigvæk gik noget til os ved halvlejen, og rimelig fortjent vi foran os. Generelt burde vi nok også have været, ja, foran med en mere der til sidst, men det er der ikke så meget at gøre ved. Faktum er, at vi har rimelig godt styr på dem, og det er rart. Det er fandme dejligt nu, hvor der har været nogle kampe i streg, og jeg ikke lige har præsteret, som jeg måske havde forventet, at jeg selv ville, så er det dejligt at se, at ja, der er lidt mere niveau på den her gang. Så nu skal jeg selvfølgelig ikke lige selvskinnet, før bjørnen er skudt. Lad os se, om vi kan køre den hjem i anden halvleg. Ja, og vi kan så også springe direkte videre til 76. minut. Der er ikke rigtig sket noget i anden halvleg. Der har været optræk til meget. Rigtig meget faktisk. Bare fra begge hold, men ikke nogen sådan 100% chance eller noget, der har været værd at vise. Så jeg tænker i stedet for, at vi bare skal lave nogle udskiftninger. Og nu snakker jeg om Broja før. Here we go. Det er ikke tilfældigt, at han kun har 17 i skarphed i matchfitness. Det er fordi han ikke spiller nogen fucking kamp, så måske vi burde begynde at bruge ham lidt mere, at skifte ham i hvert fald ind der. Vi kan også bruge en Dumfries, vi kan køre en Kimpembe, og jeg tænker faktisk lige, at vi skal have en... hvis nu lige gør sådan her, lige smide Mount i stedet for Sterling, og så lidt bytter rundt på Dembélé og Mount. Vi ved, at Mount kan spille højre wing, vi ved, ja, som I kan se, at Dembélé kan spille venstre wing, så det giver måske lidt bedre mening. Vi har en enkelt udskiftning tilbage, har vi ikke? Jo, den har vi, og jeg tænker, at det bliver Zakaria i stedet for Kovacic. Og den god mulighed, og den dum retur, han giver der også keeps. Okay, der er heldigvis offside. Jeg var lige ved at være bange for, at han giver en rigtig dum returbold der, Mendy. Ja tak, Harvard, han er løbet der. Skal han lukke og slukke kampen? Det skal han da i hvert fald. Mine damer og herrer, gør det til 2-0. Igen, jeg efterspørger løbet ind på midten. Det kommer meget sent, så jeg tænker, ved du hvad, jeg har fået nok. Lad os afgøre det til 2-0, og... Igen, så står ikke helt det her, altså spillerne spurgte ned, bro, vi var foran 1-0, altså vi var foran 1-0 i forvejen, det er ikke fordi vi har afgjort det til 1-0 i 90'ers tjønvidt, vi var foran i forvejen, ja, men det er lidt overreaktion, men ved du hvad, det er stadig fucking nice, vi gør det til 2-0, Harvards, come on, i det mindste i spillet kan han finde ud af noget. Det er lidt en trist setting faktisk, men hey, der bliver ført af 2-0 vinder vi her, super, super lækkert, hvilket også betyder, at det er den fjerde sejr i den her episode. Let's fucking go! Tredje clean sheet, har næsten nødt til at sige, vandt vi ikke 1-0 i første kamp også? Altså 2-0 her, og så 1-0 i den vi simulerede før, og så går nok lige 2-1 mod Spurs, men stadigvæk virkelig, virkelig lækkert. Og dejligt også for en gang skyld, igen også det her med, at nu har jeg haft sådan lidt lav selvtillid i forbindelse med, at vi har mødt nogle lidt nemme hold, kan man sige, og jeg har bare ikke kunne slå dem. Dejligt at se her, når vi så møder Everton. Ja, så skal jeg sgu trække med kontoren. Det var virkelig lækkert. Og apropos de fire kampe, som ja, er blevet spillet i den episode her, så tænker jeg også, det bliver det for den episode her. Jeg efterlader dog lige med to ting. Den første er altså lige at tage og kigge på stillingen her igen. Ligger på 44 point. På en tredje plads, 3 point bag Spurs, og dog har spillet en kamp mere. Det vil sige... Der er faktisk mulighed for her med den her med en potentiel sejr over Brentford, som kun ligger på 14 point. Det vil sige et hold vi skal slå. Det er det under alle omstændigheder, kan man sige. Hvis vi vinder den kamp, så kan vi altså rykke op på siden af Tottenham. Og alt afhænger af hvordan City kamp selvfølgelig går, så måske også foran dem. Who knows? I hvert fald 3 point skal på kontoen næste gang, og den anden ting er selvfølgelig husk på det her med. Det er den 1. januar nu i karrieremoden her. Det vil sige transfervinduet er åbent. Og igen, og om jeg kommer til at have sådan stor transfer activity, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke garantere. Men vi må se, hvad der sker. Men tager det, som det kommer. Jeg kan ikke afvise noget i hvert fald. Men ja, er det ikke at sige. Men damer og herrer, end selvfølgelig som altid. Tusind mange gange tak, fordi alle som er alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.